Storcenter Nord ved deres store akvarium med alle deres fine koraller her, som man lige så fint zoomer ind på. Ja. Vi tænkte, at I lige ville se et ægte levende koralrev direkte. Ja, vi har lige fået ud en stor fisk. Den er hvad? Den er mellem 10 og 15 år. Ja, men der har vi fortalt med den her. Der kan I se, hvis Marie lige zoomer lidt ind, at der er bevæger sig. Det der er fortalt med de der, hvad hedder det, nældeceller, som bevæger sig, og så dræber de dyrene. Så I kan se, at de bevæger sig rundt omkring. Ja. Se den der.